twice. Doesn't matter now. Get me off this haunted honeymoon. Everything is over all too soon. I said it once. Oh, I said it twice. It doesn't matter now. When the light of day finally fades away slowly, you'll forget my name. And when you fill the room, my haunted honeymoon slowly, I'll forget your name. How come I get cold when I'm with you? When all I ever wanted was you. I said it once. Oh, I said it twice. It doesn't matter now. When the light of day finally fades away slowly, you'll forget my name. And when you fill the room, my haunted honeymoon slowly, I'll forget your name too, too. Get your name. Tomorrow is the day to be alive, but just another day to survive. Forget my name. And when you fill the room, my haunted honeymoon slowly, I'll forget your name. Tusind tak for sangen, Gunnar. Jeg var helt vildt med den sang der, og jeg var simpelthen så overrasket. Første gang, jeg fandt ud af, at det var dig, jeg er sådan ignorant, der går over og hører radio, og tænker, ja, det lyder det, jeg synger lidt med. Pludselig gik det op for mig, at det var dig, som jeg havde set i Danmarks Radios Stjerne for en Aften-program. Og det var jo også dig, der vandt. Ja. Men det ligger alligevel meget langt fra det der poppede noget, synes jeg, på en måde. Ja, det kan man sige. Ja. Hvad synes du selv? Jo, men det synes jeg også selv. Ja. Altså, jeg kan godt lide at lave musik med sådan lidt kant på. Altså, det skal ikke altid være så nemt at lytte til. Og det holder også længere, hvis man ligesom lader det arbejde sig ind i ørerne, så... Var du overrasket over, at du vandt den der talentkonkurrence? Ja, det var fordi at jeg netop godt kan lide at lave musik med lidt kant på, og at de numre, jeg sådan set også har stillet op med, selvom de er bare godt nok, altså man har hørt dem i radio, men det er ikke de mest mainstream numre, man har hørt, så troede jeg ikke, at jeg blev ind, fordi det troede jeg ikke folk, de ligesom hoppede med på. Men det gjorde de jo så. Ja. Også anmelderne til din nye plade. Du er nødt til lige selv at fortælle titlen, fordi jeg kan godt huske, at den hedder på dansk, men jeg kan ikke sige det på engelsk, fordi der er så mange ord, så jeg er simpelthen ikke sikker på, at jeg siger det rigtigt. The best piece of advice always comes a little too late. Det er sådan en rigtig, blues hvad hedder sådan noget, titel på en sang. Yeah. Det hele er bare sådan ærgerligt. Er det sådan noget musik og sådan nogle tekst, du laver? Ah, det er ikke ærgerlig musik, det vil jeg ikke gerne. Ej, den titel kom faktisk lidt mere ud fra min livs holdning. At de bedste råd kommer altid til sidst. Altså, folk kan altid være gammelkloge bagefter. Men jeg prøver sådan at leve så meget endnu ud, som jeg kan, fordi at de bedste råd kommer til sidst, så man kan lige så godt gøre fuldstændig, hvad man har lyst til nu, mm-hmm. og så ikke fortryde det senere. Mm. Og det synes jeg også, jeg har gjort hele tiden.
Så det er det, der ligger i den? Ja, det er nok lidt mere det. Okay. Den her single, den har jo virkelig været spillet meget. Haunted Honeymoon, som du lige sang for os. Hvad handler den egentlig om? Det er dig selv, der skriver alle teksterne? Ja, sangene. Det er det. Jamen, den handler om... mit forhold til piger sådan generelt. Okay. At det går ikke altid så godt. Haunted Honeymoon, det lyder sådan meget... det lyder faktisk ikke særlig altså, rart. Altså sådan billedligt talt, så er det vel noget med en bryllupsrejse, det går galt. Men altså, sådan kan det også nogle gange foregå ind i hovedet på en. Mm. Når man ligesom synes, at nu er det rigtigt, og nu går det godt, så gør det ikke. Men det må være dig, der komplicerer det, Gunnar, fordi pigerne er jo vilde med det. Var allerede en gang, du vandt den konkurrence der, eller hvad? Jo, der er nogle piger, der kan lide mig. Ja. Der er måske også nogle, der ikke kan, det ved jeg ikke. Sådan er det jo desværre. Ja, men det gør ikke tingene nemmere, at der er mange, der kan lide. Det gør de. Der har været noget debat om, hvem der har skrevet musikken til den her sang, jo. Ja. Charles Dinsdale, tror jeg, der står, ikke, i albumet. Men der er enormt mange, der siger, at det er Tim Christensen. Ja. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Du ved det ikke? Jeg fik nummeret i hånden, og så skrev jeg tekst til at blive indspillet, så... Altså, det... Altså, der går rigtigt om. Jeg ved det. Nej, okay. Så vi får det ikke afsløret her i hvert fald? Nej. Nu er din plade lige kommet på gaden her i sidste måned. Ja. Og du har fået rigtig gode anmeldelser. Undtagen af musikbladet Gaffa, som vist havde set sig lidt sure på, at du kom fra en stjerne for en aften. Ja, det... Dem om det. Der må jeg kun sige, som Dan Turell har sagt før, at usaglig kritik kan ikke bruges til noget som helst. Nej. Og det var rigtig usagligt. Og du synes, det var usagligt? Ja. Ja. Betyder de her anmeldelser, de har ellers været gode, jo, som sagt? Betyder de noget for dig? Ja. Og nej. Altså, man skal altid huske at gøre det, man laver, og så stå ved det. Fuldt ud, og det gør jeg også, men det er også meget sjovt at læse en anmelders mening, som jo er en mand eller kvinde. En, som har sat sig ind i musikken, og så prøver ligesom at vurdere det. Det er altid sjovt, men man skal heller ikke lægge sig så meget i det. Nå, men vi kunne jo ønske, at jeg var anmelder, fordi jeg var som sagt ret vild på det. Ja, men det kunne vi godt ønske. Men jeg vil ikke sidde og dele stjerner ud. Til gengæld så kan jeg sige rigtig held og lykke med pladen. Jo, tak. Og jeg håber, du kommer ud og spiller en masse steder, så vi kan komme ud og høre dig. Det var godt. Tak skal du have. Selv tak.